see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to. Damn! Jo. Jeg vil kun have en klog dreng. Dude, du skulle kun have en klog dreng. Okay, dude, hvordan får vi den her chick? Altså, dude, hun sagde noget med, at hun gerne ville have kloge drenge, og det er sgu ikke os. Og så gik jeg sgu i skole sidste uge, og jeg lærte rent faktisk noget. Gik du i skole? Okay, mand, du bliver nødt til at lære mig. Hvad gør jeg? Ja, jeg skal nok lære dig det. Det vi gerne vil finde ud af, det er, hvad vands fordampningstid er. Og vands fordampningstid, det er, ja, prøv at vente med en gang. Vands fordampningstid, det er det samme som e-varme. E-varmen er det samme som watt gange tid, divideret med masse i kilo. Ja. Så det vil sige, forstod du godt den, der skulle lige have en gang til. En gang til, jo. En gang til, du blandt ned. Det der, det er det samme som det der. Og det der Altså, watt, det er watt. Ja, okay, så langt så godt. Jo. Men mand, er det der størrelse af tekster tid? Ja, du har lige sagt det. Okay. Okay, jo. Okay, så det er et eller andet, hvor det er, at det bliver til noget andet, dude, men prøv, det sker noget sygt. Det er sådan, når vi, altså, det er stadig lige med, og jeg får klogen! Jo, okay, mand, hvad sker der så? Jamen, så når vandet er koget i 20 sekunder, så er der fordampet 10 gram vand. Okay. Og sådan fortsætter det så. Når så er der gået 40 sekunder med kogende vand, så er der mistet 20 gram. Så er der fordamp, okay, så med 60 sekunder, så er der fordamp på 40 gram. Jeg forstår det, nu kan vi score ind! Hvad så? Hvad så, dreng? Hvad har I lært i dag? Okay, altså nu skal jeg være min gode ven her, han har lært mig. Altså nu har vi fået vores resultater ind i skrevet ned. Så vi har 1664 watt. Det ganger vi så med de der 20 sekunder, jo. Så vi så dividerer 0,01 kilo. Og det bliver så 3328, som du nok kan se, kilojoule per kilo. Hvad siger du så? Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Jeg vil have en rapper, jeg vil have en rapper. Hun vil have en rapper. I be that pretty motherfucker. Harlem's what I'm reppin'. Tell my niggas hit the bitch and we gon' make it in a second. Never disrespect it. Plus I'm welcome.